Søstrene Lentz fra Rønnetech Wondo Club fortsætter deres succes også internationalt. Lisa Lentz vandt for nylig både sølv og bronze ved Danish Open i Kolding. Lisa Lentz vandt sølvmedalje i freestyle ved Danish Open, hvor hun også sikrer sig bronze i den individuelle konkurrence. Det gik rigtig godt. Konkurrencen var meget hård. Det er første gang, jeg var op i sådan en hård gruppe, som jeg var i individuelt. Vi var 20 deltagere fra forskellige lande, og de fleste kom fra forskellige landshold. Og tyskerne er de stærkeste. Jeg havde slet ikke regnet med, at jeg kom i finalen eller noget, fordi jeg havde hørt meget om mine modstandere, så at de var rigtig gode, så det var helt en stor overraskelse for mig. Hvad er det, I lærer ekstra ved at være i landsholdets talenttruppe i forhold til at skulle træne selv på Bornholm? Men vi bliver rettet meget, og vi lærer, hvordan det er at være på banen og være på hele tiden. Og at man er meget mere opmærksom på, hvordan man træner, så man ikke bare går rundt og slapper af og sådan noget. Man skal hele tiden være god, og der går hele tiden nogen og tjekker dig, om du bliver bedre. Jeg og min søster og Maria fra landsholdet, min modstander, vi har tænkt os at lave et synkronhold til efteråret, hvor vi stiller op til Sjællandsmesterskaberne for første gang. Det bliver meget spændende at se, hvordan det går. Men det har også noget at gøre med, at din søster måske forlader øen. Er det sikkert, eller hvordan ser det ud? Nej, det er ikke helt sikkert endnu. Det kommer an på, om hun kan komme ind på universitetet. Men det... Hun vil gerne studere psykologi? Ja, det vil hun gerne. I København. Kan du så klare at være alene på Bornholm? Ja, det er så lidt svært, fordi jeg bliver jo altid støttet af hende. Og ja, så det bliver lidt svært uden hende, men... Vi kommer jo også til at træne sammen, fordi jeg rejser jo meget tit over det, næsten hver anden weekend eller hver weekend. Lisa er stadig folkeskoleelev, men lever allerede som en professionel. Jeg træner hver dag. Det er hårdt. Nu er det sommer. Vi sidder her under en blå himmel. Der er 25 grader. Orker man? Har man lyst til at træne, når det er så varmt? Ja, man har altid lyst til at træne taekwondo. Det har jeg i hvert fald. Selvom nogle gange, så har man bare lyst til at ligge der på stranden, men så tænker man på, at nu skal man tage sig sammen og til at træne, fordi hvis man vil være blandt de bedste, så skal man træne hele tiden. Taekwondo på topniveau fremover, det vil du fortsætte med? Ja, helt klart. Hvorfor? Fordi det er min livsstil, det er noget, jeg er vant til, og jeg elsker taekwondo.